Jeg vil nu vise, hvordan du registrerer en konto hos et prop firm, det vil sige et firma, som tilbyder dig en funded account, som du kan begynde at handle med. Vi starter som altid med at gå ind på Trade with Us. Så klikker du heroppe i hjørnet på Get Funded. Her kommer der så en liste af de prop firms, som vi indtil videre arbejder sammen med. Og nogle af dem kan du bestå i en challenge på et par dage, og andre tager lidt længere tid. De giver selvfølgelig så også lidt bedre afkast til dig. Vi vil vælge en af dem, der er på listen. Lad os prøve med den, der hedder MyFunder. Det er vigtigt, at du altid registrerer konto igennem linket på vores website, fordi så kan vi sikre på, at det kan kobles til vores system. Her på websitet, der scroller du så bare ned. Du kan se nogle af de funktioner, som en challenge hos det her prop firm har. Du kan se, der er en sammenligning med nogle af de andre på markedet. Og så kan du hernede, og så kan du se, hvad for nogle plans der er. Så du kan rent faktisk helt ned til $49 komme i gang med at handle for $7,000. Og det går så op til 250.000. Men vi prøver lige en konto til $60,000. Du kan se herover, der er ikke noget target. Der er en profit. Der er minimum 5 trading days. Du får 80% af profitten, og der er et leverage på 1-40. I det her firma må du også handle i weekenden, og der er news, og det er også tilladt at sætte dig op på vores signalservice. Så hvis vi klikker herover, så er der et par upgrades, du kan vælge. Du kan enten vælge den her reset, det vil sige, hvis du laver en fejl, eller du forbyder dig mod de her regler, som det her prop firm har, så kan du altså få en ekstra chance. Men ellers $319, så er vi i gang med en konto på $60,000. Så vi klikker her, og så er vi i gang. Vi indtaster vores oplysninger, e-mail, navn, adresse osv., telefonnummer, og herover der vælger vi så, hvordan vi vil betale, om det er med kreditkort eller med krypto eller hvad det er, og så accepterer vi, og så trykker vi Proceed to Payment. Når du har købt den her konto, så modtager du en e-mail med dine login-oplysninger, og dem kan du begynde at handle med allerede nu på MetaTrader, eller du kan vælge at koble det op på en af vores signalløsninger. Det finder du mere om i en anden guide.